Je m'appelle Mads, og Quizteam præsenterer. Ja, goddag og velkommen til hiphop-quizzen. Hvad er klokken? Den er hiphop! Ja, det er nemlig rigtigt. Ja, og så er der utrolig mange mennesker, der går rundt og tror, at for at være rigtig hiphopper, så skal man komme fra København. Eller Næstved. Men det er slet ikke rigtigt, for vi skal have et ordentligt hiphop hurra for Torben og Torben. Hiphop hurra! 2 brødre, der kommer fra Ringkøbing, som claimer, at det er dem, der har opfundet hiphoppen. Er det rigtigt? Ja, det er faktisk rigtigt nok. Ja, det var ham, der pipte i aften, der går. Nej, jeg tror, man prøver at sige, at jeg er ikke så god til at snakke København som jeg er. Men man prøver at sige, det er, at der er mange, der tror, det var nede i Afrika, ham P. Diddy der opfandt det. Men det er det var Torben. Men hvordan gjorde I det? Ja, det var sådan set enkelt nok. Det var sådan set, jeg sagde hop. Og jeg sagde hip. Ja, så vendte vi det om, så sagde vi hip-hop. Og det var ja, sådan var det der. Ja, nemlig det. Og vi skal have en ordentlig hiphop goddag til dem fra Sverige. Hip-hop, goddag! Og vidste I, at over i Sverige har de nogle helt utroligt kloge hiphopper. Og blandt de allerklogeste er Grandmaster Ingmar Bergman-film og Peter Peter. Og hvor kloge er I egentlig? Jeg är så klog att jag läser upp i den svenska radioavis. Det är den svenska radioavis. Ännu en gång har en undersökelse visat att det svenska folk är det bästa folk i världen. Och så till vädret. Ja, det var godt nok utroligt. Oh my god! Meget klogere end Ice-T og Ritt Bjerregaard. Tilsammen. Og vi skal have det første spørgsmål, og det går til Torben og Torben. Dem fra Sverige spiller på et meget stændigt instrument, der hedder en gurka. I skal fortælle mig, hvor mange strenge har sådan en gurka? Altså, skal vi da godt nok til at tælle, bare. Jeg tror, man får det til 5, men jeg får det godt nok til 6. Og Torben og Torben, I svarede rigtigt, så I får 9 point. Ja, det var dejligt. Ja, det var fint. 9 point, det er altid bruge. Og 9-tal. Og kære mennesker fra Sverige, hvad I ikke ved er, at Torben og Torben har en hiphopgruppe. Men hvad hedder den? Hedder den LOC, LOD eller bare LO? Som i lejernes LO, eller som i Bo, bare med et L. Nej, det är ju inte så jävla svårt. Det är ju 2 dumskallar, så det måste ju vara 2 bokstäver. Det är LO. LO är vad det är. Så Grandmaster Ingmar Bergman film svarar LO. Prøv at sige, hvad det er, I hedder. Ja, vi her der er LOC, gør vi. Lort og kanal. L for lort. O som af. C for kanal. Jo. Sådan er det. Yep. Jamen, kanel, det staves da ikke med C, det staves da med K. Og det er fordi, vi staver det på engelsk. Kanal. Men inden vi skal have det sidste spørgsmål, skal vi have lidt hiphop. Det er Grandmaster Ingmar Bergman-film og Peter Peter. Det är för fan inte svårt att... Det er en rødboks hjemme. Det är för fan inte svårt att... Alltså jag kan ju för fan inte rappa när han säger piu hela tiden. 1, 2, 3. Lort i miljøer, kan jeg høre, men lort høre til. I trille børn, lort i miljøer, kan jeg høre, men lort høre til. I trille børn. Her er vi kæmpe hit med ind i Lokalradio i Ringkøbing. Ja, det var helt fint. Og det er nemt. Og til det næste, sidste og sværeste spørgsmål gælder det om at være hurtig. Hurtigere end bil. For jeg vil vide, hvad er de 4 hjørnesten i hiphop? Om det der er rap, squats, breakdance og spaghetti. Det var ikke helt rigtigt. Det sidste var i hvert fald ikke rigtigt. Og det er spaghetti med kødsovs. Nej, det er noget med spraydåser. Og det var rønt. Hvordan? Det er da kun ikke det på det. Det er ikke noget med hiphop at gøre. Det var derude. Nej, jeg tror, jeg bliver nødt til at spørge dem fra Sverige. Det är ju graffiti. Nej, det er rap, scratch, breakdance og graffiti. Men det var ju för fan det jag sa. Nej, ikke helt. Vi har fundet en vinder. Torben og Torben, I har vundet 2 grills. Ja, det var da dejligt med sådan en grill. Ja, det var lige ud til hav. Nej, det skal ikke til hav, det er til tænder, du. Og taberne, I har vundet en bog af Hanne Vibeke Holst. Til delingen. Hvad er klokken? Den er hiphop! Og hiphop farvel.